Linolievinduet fremstiller koblede sprossevinduer og døre efter mål og til indpasning i enhver arkitektur. I tæt samarbejde med Center for Bygningsbevaring har vi udviklet en serie koblede sprossevinduer, der giver helt op til 30% mindre varmetab end tilsvarende termovinduer. Linolievinduet er udelukkende ordreproducerende, og enhver opgave løses i tæt samarbejde med bygherre og arkitekt. I produktion og finish er der kredset for alle detaljer, og det gode håndværk er overalt til stede i det smukke design. Vinduer og døre er det bygningselement, der sætter størst præg på et byggeri, og linolievinduet kan tilbyde løsninger, der både understøtter og fremhæver en bestemt arkitektur, uanset alder. Størstedelen af produktionen er i fyrretræ, men vi fremstiller også døre og vinduer i andre træsorter. I administrationen styres bogholderi og logistik, og her tilrettelægges produktionen. Linolievinduet anvender træ fra langsomt voksende fyrretræer fra kontrollerede skandinaviske skovbrug nord for Polarskiltet. Alt træ udvælges og registreres med omhu og bliver tilpasset og samlet med en kombination af moderne teknologi og godt håndværk. Karme og rammer fremstilles af spejlskåret kernetræ fra ca. 120 år gamle træer, hvor linolievinduet anvender det nederste stykke af stammen, der indeholder den største andel af kernetræ. I produktionen vendes træet korrekt og avanceret produktionsteknologi med bl.a. CNC-styring, sikrer udskæring, keling og fræsning med den største præcision. Trods en høj automatiseringsgrad styres og følges alle produktionsprocesser nøje af faguddannede medarbejdere med stor erfaring i teknik og godt håndværk. Alle vinduer og døre fremstilles efter individuelle mål, og det stiller store krav til et fleksibelt produktionsapparat, der hurtigt kan omstilles efter skiftende opgaver. Hver enkelt del til vindue og karm bliver forarbejdet med stor nøjagtighed, og resultatet bliver et produkt, der vil få en levetid på flere generationer. Et koblet vindue består af to sammenhængslede vinduesrammer, der skal passe nøjagtigt sammen. Og her har linolievinduet udviklet en revolutionerende skæreteknik, der deler rammen i to og derved sikrer 100% nøjagtighed. En høj grad af finish og en grundig kvalitetskontrol er kendetegnende for alle linolievinduets produkter. Linolievinduet grundbehandles naturligvis med koldpresset linolie, der sikrer træet 5-10 gange så lang levetid i forhold til andre træbeskyttelser. Når grundingsolien efter et par dage er trængt ind i træet og overfladen er tør, håndmales rammer og karme med linoliemaling tilsat farvepigmenter, der er fremstillet af naturens egne produkter.
Ganske vist en tidskrævende proces, men nødvendig, da linoliemaling ikke kan anvendes i sprøjteudstyr uden tilsætning af f.eks. terpentin. Og det findes ikke hos linolievinduet. Som noget helt unikt for linolievinduet bliver alle vinduer håndkittet og kitkanterne efterfølgende håndmalet. Linolievinduet tilbyder oliemaling i mere end 80 farvenuancer, så der er alle muligheder for at skabe det farvemiljø, man ønsker, såvel ude som inde. Til sidst monteres alle beslag, og vinduet er nu klar til levering og montering. Med vinduer og døre sætter man et individuelt præg på en bygning, uanset om den er placeret i byens rum eller fritstående i landskabet. Vinduer og facadedøre er året rundt udsat for vores omskiftelige vejr, og det har derfor stor betydning, at alle bygningselementer har den højeste kvalitet og længste holdbarhed. Det har linolievinduets vinduer og døre, som er udviklet og produceret efter stolte traditioner og med naturens egne materialer. Linolievinduet tager imod enhver udfordring, og med de bedste råvarer, omhu og godt håndværk skaber vi fremtidssikrede, miljøvenlige løsninger i harmoni med arkitektur og omgivelser. Det koblede vindue med de smalle sprosser skaber både en smuk facade og et dejligt indemiljø. Og med de store energibesparelser er linolievinduet det klare og naturlige valg ved såvel renoveringsopgaver som nybyggeri.